Jeg hedder Peter Duk. Jeg er chef og indehaver for Nævergruppen og Dansk Kobbersalg, som i mange, mange år har solgt kobber, zink og skifer. Og vores fokus er bæredygtige og langtidsholdbare materialer. Hos Nævergruppen tager vi udgangspunkt i gode materialer til tag og facade. Og herunder synes vi jo, at det er nødvendigt at have et godt materiale til under vinduer og inddækninger rundt skorstene osv., det man kalder erstatningsbly. Og her har vi et nyt produkt på markedet, der hedder Ledax. Et meget stort produkt i Benelux-landene og i England, men ukendt i Danmark. Fordelen ved Ledax er først og fremmest, at det 100% er et bæredygtigt produkt, som er lavet af genanvendt plast fra bilindustriens produktion af sikkerhedsglas og aluminiumsnet, og det kan fuldt ud genanvendes. Herudover så er det dobbelt så kraftigt, og derfor sikret mod, at man bare lige gennembryder det med et skarpt hjørne, som vi ser meget ofte på de eksisterende produkter. Og så er det meget formstabilt, som man ser her. Der er ikke noget, der flapper ud af form, når man har lavet et hjørne. Man kan bare rulle det i form med en dels indrettet ruller, eller man kan bruge sin sandhammer og forme det, og man limer det naturligvis med en hver MS-fuge. Det strækker sig mægtig godt. Det strækker sig 40% i begge retninger, og netop fordi det ikke har en limoverflade, altså det jeg vil kalde et tape bagpå, så sidder det jo ikke fast, før du er færdig med at forme det, og så bruger du din fuge. Og det giver en langt bedre formning af produktet og tilpasning til taget, for eksempel. Derfor er vi stolte af at kunne sælge Ledax i Danmark. Prismæssigt er det også et meget fornuftigt ting. Selvom det er dobbelt så tykt, så får du faktisk en meter mere for samme pris, som du skal betale for en rullevakkerflex eksempelvis, som er halvt så tyk.